Hej alle sammen, Gert fra Sio.dk. Vi har fundet et par spændende metaldetektorer frem, vi gerne lige vil slå et slag for. Der taler om to detektorer fra Fisher, en F22 og en F44. Lige i øjeblikket køber vi kampagnepris på begge to, F22 til 19,95 og F44 til 26,95. Begge modeller er faktisk utrolig brugervenlige, nem at finde ud af og meget informativ. De vejer kun 1 kilo, er 100% regntæt og bruger kun 2 AA batterier. Det gør dem også ideelle som begynder metaldetektorer. Noget af det, som vi holder utrolig meget af ved F22 og F44, er deres evne til at klassificere objekter og identificere dem korrekt. Sådan noget som for eksempel kapsler, som der ligger utrolig meget af ude i den danske natur, er ikke det sjoveste at grave op. Og mange detektorer, selv langt dyrere detektorer, vil faktisk gå ind og klassificere kapsler langt op ad skalaen, så man tror, det er noget, man skal grave efter, altså en mønt eller andet. F22 og F44 går ind og lægger kapslerne i FE-kategorien, altså jernaffaldskategorien, så man ved, at det her skal man faktisk ikke grave efter. Og det er en af de ting, vi holder meget af ved de to modeller. Lad os prøve at gå ud og lave en lille test. Så er vi gået udenfor, og vi har en lille testbane her med nogle mønter og en rusten møntrik, en rusten skrue og et par kapsler også. Og vi prøver at se, hvordan F22 identificerer og klassificerer de forskellige objekter. Vi starter med en 2 kroner, 36 som den skal, en 1 krone lidt mindre, 33. Her har vi en 10'er på omkring 49,50 og en 1 euro 49 og en 50 øre, der har lidt mere ledningsevne og helt op på 65. Så har vi en rusten møtrik, og den bliver klassificeret i FE, altså jernaffald, som den skal. Og det samme gør skruen også. Så kommer vi til de to kapsler. Og her kan man se, at de bliver også klassificeret i FE, i jernaffald. Og her er det, at mange detektorer faktisk går ind og klassificerer den langt op ad skalaen, så man tror, det er en mønt eller andet. Det var afslutningen på den lille sjov test. Hej!